Jeg er god at have med i et team, fordi jeg er specialist. Jeg er fagligt dygtig. Jeg ved mere end de andre. Det vil sige, jeg skal nok undersøge, hvad der skal undersøges, så der ikke er noget, der går galt. Jeg har brug for ro til at kunne gå i dybden. Jamen ved du hvad, det skal jeg nok sige. Jamen jeg er så glad for, at I ringede. Perfekt. Jamen det skal vi nok finde ud af. Jamen det er super du. Det er godt. Altid hej. Katrine, jeg bliver altså lige nødt til at sige til dig, at rengøringseffekten omkring den der gaffel, det fungerer simpelthen ikke optimalt. Jeg har lige haft direktøren i røret. Så nu er budskabet givet videre, okay? Ja, okay. Hej. Hvordan jeg håndterer forandringer. Det forstår jeg ikke lige helt. Det der udstyr, du har. Et Canon, hvad model er det, du har? For jeg kan se, den måde, du holder det på, du burde egentlig, du burde regulere det lidt anderledes. Hallo?